Det er jo ikke fordi, at de powerpoints, jeg har her, er så fyldige. Fordi jeg har valgt at lægge vægt på den proces, jeg har været igennem. Det er også det, jeg sådan delvis er bestilt til. Så I vil ikke få ret meget at høre om selve indholdet i mit projekt. Og dog, fordi undervejs, så vil jeg sådan alligevel jo fortælle om, hvad det handler om. Det kan jeg ikke undgå. Men jeg kommer ikke sådan til at gå ned i detaljer med... Og der kommer ikke så mange frække ord, som vi har hørt tidligere fra de to andre meget spændende projekter. Jo, selvom jeg ikke forstod det hele, så synes jeg faktisk, det var spændende. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har valgt at bygge det sådan kronologisk op. Sådan tage trin for trin, hvad der er sket. Og derfor vil det være praktisk, hvis I har noget at spørge om, så synes jeg faktisk, at I skal gøre det undervejs. Fordi der vil sikkert opstå spørgsmål, som jeg ikke på forhånd har tænkt på, og måske ikke får omtalt. Jeg kan så lige sige, i forlængelse af det, Jonas sagde, at i mit tilfælde kan man jo sige, at jeg har dyrket et område, som ikke direkte hænger sammen med den uddannelse, som jeg var tilknyttet og er tilknyttet, nemlig konstruktøruddannelse. Det hænger sammen med, at for rigtig mange år siden, så skiftede jeg spor og begyndte at læse voksenuddannelse, altså læring og pædagogik. Og som Jonna også lige antydede, har jeg været væk fra Vitus Bering, var det dengang, og været uddannelseskonsulent i 4 år, men kom så tilbage igen. Og noget, jeg har arbejdet med, siden jeg begyndte at interessere mig for voksenuddannelse og pædagogik, det har været problembaseret læring. Så det har været omdrejningspunkt, og det er det også i mit projekt. Så hvis vi nu starter sådan helt tilbage, så som I så på overskriften, altså mit PhD-projekt, det går fra august 2009 og så her til august 2013, og forhåbentlig ikke længere. Ikke fordi, at jeg er blevet træt af det, men fordi, at jeg håber jo, at det, jeg har lavet, er vil finde noget hos bedømmelsesudvalget, så de ikke sender et brev med, at nu skal der gøres yderligere ting og sager. Bare sådan overordnet vil jeg sige, at de sidste snart 4 år har overordnet set været en fornøjelse. Det har nok været nogle af de bedste arbejdsår i min karriere. Tænk sig at kunne leve i sin egen verden i 4 år. Det er et privilegium for nogen. Det kan godt være, hvis I spørger nogen i min nære omgangskreds, at de synes, at nu må det godt snart være nok. Men det har det. Det har været en fornøjelse. Det er selvfølgelig dristigt at spørge en PhD-studerende med 3 måneder tilbage om at komme og fortælle helst lidt positivt om et PhD-projekt, fordi det er vist nok der, at alle lamper blinker, og søvnløshed og frustration er fremherskende. Men som sagt, det startede... altså min projektidé, den er meget gammel faktisk, og den er faktisk også ældre end det, der står der. Den er helt tilbage fra omkring 2001, 2 stykker, nemlig omkring faglighed koblet op på problembaseret læring, fordi jeg altid synes, det var et spændende forhold imellem de 2 ting, og det kommer jeg lidt mere tilbage til. Faktisk så skrev jeg min første PhD-ansøgning, mens jeg var på masteruddannelse på RUC, masteruddannelse i voksenuddannelse, og fik et høfligt svar tilbage om, at de synes, jeg skulle gøre min masteruddannelse færdig først. Så, men
Men så fik man jo også øvet sig i at skrive Ph.D.-ansøgninger. Det har så ikke været nødvendigt i den her sammenhæng. Jeg ved ikke, hvordan det bliver fremover, men om man skal gøre lidt mere af den vej her på VIA for at få godkendt sit projekt. I hvert fald så det, jeg startede ud med, det ligner det her. Det er jo sådan en A4-side her, som hvor det væsentligste det står med sort der, at det handler om PBL, problembaseret læring, og hvordan man kan forstå faglighed i forbindelse med problembaseret læring. Fordi faglighed det er ofte noget, man kobler op på enkeltfag, men når man arbejder problembaseret, så blander man jo fagene faktisk sammen i en stor gryde. Hvordan kan man så forstå faglighed, når det sådan er en blanding fra forskellige fagområder? Det har været kernepunktet hele tiden. Kritikerne vil jo sige, at fagligheden forsvinder. Det er i hvert fald nogle kritikere, der hævder. Og det skulle jo også vise sig, at det her emne det fik jo rigtig, det blev jo rigtig aktuelt, da man i 2003-2004-2005 stykker, der begyndte man jo for alvor at stille spørgsmålstegn ved fagligheden. Det var så godt nok mest i folkeskolen. Tesen er, at på et eller andet tidspunkt, så vil der være flere, der måske stiller spørgsmålstegn ved fagligheden i PBL-arbejde, og så vil det være godt, hvis man kunne have nogle bedre argumenter for, at der rent faktisk er og opstår en form for faglighed, som vi så bedre kan forklare, end vi måske kan i dag. Det er det, der er hele projektets idé. Den skal vist lukkes. Sådan. Men altså, ja, jeg har kaldt det det gyldne snit jo, fordi det er også blevet nævnt før, at det handler jo om, at der er tre interesser, der bliver forenet her, og nemlig ens egne. Og der bliver man nødt til at være lidt egoistisk og sige, det vigtigste, det har jeg jo hørt, I andre har sagt, det vigtigste, det er, at man selv brænder. Men derudover skal det selvfølgelig falde ned i et behov, som vi har, og det skal falde ned i et behov, som et eksternt universitet har. Og hvis de tre brikker falder sammen, så har vi et Ph.D.-projekt. Og jeg synes, jeg var heldig. Jeg skulle ikke file på min idé. Den gik rent hjem. Det første møde i Aalborg, som jeg har været tilknyttet, der siger vejlederen som det første, det er lige sådan et projekt, vi mangler, det har vi let efter. Så det var jo meget heldigt. Nu nævnte Jonna her tidligere noget med et spireforløb. Og der smilte jeg lidt, fordi det har jeg faktisk også haft. Der var det så ikke opfundet her på VIA, men jeg har gået på noget, der hedder postmaster værksted på Roskilde Universitet. Det er der, jeg har min master fra. Det kan være, at de manglede lidt omsætning og lidt kursister, så har de opfundet det der eftermaster værksted, altså hvor de skriver til tidligere masterstuderende, om de har arbejdet et eller andet sted med et eller andet som projektidé, eller noget, som måske på et eller andet tidspunkt kunne blive til noget forskning. Fordi så kunne man mødes, og så kunne man få noget sparring på det. Kom i et forum, hvor man kan diskutere og få kvalificeret den projektidé til at blive til noget, der kan forskes i. Så det, da jeg kunne begynde at se i tunnelen, at forude ventede et PhD-projekt, så meldte jeg mig til det. Og det var faktisk rigtig godt. Så blev den første projektbeskrivelse, den blev så udvidet lidt til lidt større skrift, sådan noget med en fire sider, sådan, hvor der begynder at komme lidt mere kød på, og der begynder sådan at komme lidt analytiske kategorier og sådan noget. Det var en 3-4 gange, jeg tror, vi mødtes over et halvt års tid. Så det gav sådan et skub fremad.
Og der er jeg altså ikke, som sagt, ikke i gang endnu med, med PhD-projektet. Det, den aftale, den kommer så i der, jo august 2009. Det er der ikke så meget dramatik i. Man bliver indskrevet på det universitet, som jo i det her tilfælde var Aalborg, og der bliver lavet en aftale, hvor det står, hvor man skal godt gøre, at man har den nødvendige baggrund. I mit tilfælde er det jo så blandt andet en masteruddannelse i master i voksenuddannelse, som jo matcher det emne, man har. Jeg har jo ikke, som flere af jer, en kandidatuddannelse. Mit, det er sådan noget, der er stykket sammen. Så det skal man jo så godt gøre, så får man tildelt vejledere, og i mit tilfælde fik jeg 2 vejledere, og den, hvoraf jeg har slidt den ene op, som holdt efter års tid. Ej ja, det var vist bare en naturlig omrokering, så... men jeg, ellers har jeg, den ene vejleder har jeg haft fra starten af, og har, så ham har jeg endnu. Men ellers er det jo vigtigt, at man falder i hak med sin vejleder. Det er måske lidt banalt at sige. Det er jo vigtigt, at man kan kommunikere, og at man får opbygget et sprog, man kan forstå hinanden på. Der er jo ikke så mange mennesker, man så i den periode, man laver sin PhD, har lejlighed til at spare tæt med. Der skal man faktisk gøre meget selv. Det har jeg i hvert fald skuldt. Jeg er jo vant til fra masteruddannelsen, at vi arbejdede i grupper. Altså havde simpelthen projektgrupper. Men som PhD-studerende, der står man med det hele alene, og har behov for at få diskuteret med nogen. Og vejlederen er jo en af dem, men jeg har gjort en del undervejs for at simpelthen finde andre, jeg kunne spare med. Jeg har også simpelthen betalt nogen for det. Nogen, jeg vidste, der var specialister inden for et område. Man har jo et budget, man kan bruge af til formålet, så det blev taget derfra. Ja. Efter 2 måneder, sådan er det i hvert fald i Aalborg, så skal der falde en projektplan. Og det er man meget skrap med. Og det er faktisk, jeg tænkte, da jeg så den først, det var da utroligt detaljeret, den skulle være. I kan sådan lige prøve at scrolle ned af her. Formel 2 måneders plan, september 2009. Ja, det passer meget godt. I kan næsten se på indholdsfortegnelsen her, at der skal stå alt om det teoretiske design, det empiriske design og bla bla bla. Hvordan vil man... der skal være en tidsplan. Der skal være et bud på, hvilke artikler man har tænkt sig at skrive. Hvordan man i øvrigt vil formidle sine resultater. Og et budget og så videre. Og så tænker jeg, det kan ikke passe, man skal tage stilling til alt det. Så jeg udfyldte det, jeg synes, der var nødvendigt. Og så sendte jeg det afsted, og det kom så flugs tilbage med besked om, at så sagde jeg til mig, det kan ikke passe. Men du skal bare skrive et eller andet. Og det gjorde jeg så. Men altså, men fornuften i det er jo nok det, at man tvinger jo også folk til sig at konkretisere noget af det, de har i gang med. Og så skal man bare kunne leve med, at det, man skriver, det jo nok vil ændre sig 17-18 gange undervejs. Men noget, jeg synes, det jo, som jeg vil slå et slag for, det er jo selvfølgelig det, jeg har her også i planen, altså en tidsplan. Og det ved jeg ikke lige, hvad der skete. Den er bare bagved. Den er der. Jamen, det var bare for... det kunne jeg jo så se i miljøet deroppe. Der er man ikke vant til stavdiagrammer. Der kan man score nogle billige point. Det imponerer næsten enhver.
Men det er, jo, det er nok en opdragelse, jeg har over fra konstruktørerne, at vi laver tidsplaner på den måde. Det, men det, som vi kan se, så er det lignet op, i hvilken rækkefølge de forskellige ting forventes gennemført. Og jeg kommer lidt mere tilbage til de enkelte ting. Og selvfølgelig har det ændret sig undervejs en del gange. Men budskabet er jo, at det er jo ikke at følge tidsplanen, det er jo at have den, og så revidere den, og være, at det er noget, man forholder sig til jævnligt. Ja. Jeg skal lige frem her igen. Ja, altså i mit tilfælde, vi kom lidt længere hen på efteråret der, det jeg stod foran med min problemformulering, altså hvordan kan vi begrebsliggøre faglighed, når vi har problembaseret læring som den dominerende pædagogik, altså det, som er hovedsporet i uddannelsen. Jeg var klar over, at det skulle være et kvalitativt studie. Det vil sige, at jeg skulle finde en eller få cases, jeg kunne studere i dybden. Jeg var ikke interesseret i at samle en masse data om, hvad folk har skrevet i deres læreplaner, eller hvad skoler har skrevet i deres læreplaner om problembaseret læring. Men jeg var interesseret i at finde ud af, hvordan man rent faktisk praktiserer det. Så det er en dybde bearbejdning af, er blevet en dybde bearbejdning af to cases. Og for at finde frem til de der to cases, så synes jeg, at jeg skulle ud og sondere terrænet. Og terrænet som udgangspunkt, det er jo professionsbacheloruddannelser. Så jeg besøgte en 3-4-5 forskellige professionsbacheloruddannelser og havde et interview med en skoleleder eller en uddannelsesplanlægger, og havde forinden læst overordnet deres læreplan og deres studieordning. Og så ud fra sådan en samtale prøvede jeg så at danne mig et indtryk af, er PBL her så gennemtrængende, at det giver basis for at studere mit problem? Eller er det bare sådan noget, man kører en gang imellem ud på et sidespor? Sådan, altså, at vi har fagene, og det er egentlig dem, vi først og fremmest studerer, og så kører vi sådan lidt projektarbejde en gang imellem. Fordi det kunne ikke nytte noget, hvis det var det tilfælde. Så kunne jeg ikke studere det, jeg skulle studere. Det skulle simpelthen være der, hvor problembaseret læring simpelthen er det store traktorspor igennem uddannelsen. Og hvor fagene hele tiden orienterer sig ind imod det, mod de her problembaserede læringsforløb. Så det endte jo så med, det endte så med to cases. En sygeplejerske uddannelse som den ene, og en konstruktøruddannelse som den anden, men ikke den her på stedet. For jeg er jo klar over, at jeg skulle væk fra det her sted. Altså alle mine forhånds antagelser om, hvordan det kunne være, alle mine hypoteser var jo sådan set uundgåeligt baseret på de erfaringer, jeg igennem 15-16 år har bygget op ved at undervise på uddannelsen. Dem kan man ikke sådan lige se bort fra. Men det kan man tage højde for, og det gjorde jeg så ved at vælge en konstruktøruddannelse et andet sted. Og vælge sygeplejerskeuddannelsen. Og starte med at studere sygeplejerskeuddannelsen, så jeg ikke først går ud og forsøger at bekræfte min hypotese et eller andet, og så skal de saftsuseme også passe på den sidste case. Så prøv at smide bagagen lidt til side, så meget som det nu kan lade sig gøre. Det er sådan noget, man går meget op i, når man forsker i sådan et område som det her. Det er jo det der med at eksplicitere sine forforståelse, som man også kalder det. Ja. Så er det klart, og undervejs er det jo en masse teoretiske studier. Altså det er noget med at få læst en hel masse. Det er næsten måske banalt at sige, men,
men det tager faktisk en stor del af tiden, og det er ikke særlig synligt. Det er ret synligt, at man går ud og laver interviewer og feltstudier, og det er ret synligt, at man tager på kursus, men det, som virkelig tager meget tid, i hvert fald for mig, det er jo at få læst alle de her bøger, hvoraf de fleste i mit tilfælde er på engelsk. Det har været tidskrævende for mig. Det var sådan pilotstudierne, som jeg har kaldt dem. Og så kom jo så nærmede sig jo selve feltstudierne. Jeg har nævnt, at der blev valgt de to, og det jeg måske lige kan understrege er, at de jo så også repræsenterer to meget forskellige kulturer, og de bruger PBL på to meget forskellige måder. Bygningskonstruktørerne har rod i nogle naturvidenskabelige fagområder, og sygeplejerskeuddannelsen har rod i nogle humanistiske fagområder. De har dog også de naturvidenskabelige, for de skal lære noget om kroppens fysiologi og biologi, men det humanistiske aspekt dominerer. Og det skulle senere gå op for mig, at det var vigtigt for mig, at jeg netop fik lige præcis de to sider repræsenteret. Fordi da jeg begyndte at studere sådan et fag, altså som et vidensområde og de indre strukturer i et vidensområde, så gik det op for mig, at det var vigtigt, at det var to forskellige områder, fordi de har så forskellige strukturer. Som sagt, I må gerne spørge undervejs. Jeg ved ikke, hvordan tiden ser ud. Jeg har et spørgsmål der. Ja. Hvor tit trækker du på vejlederen? Han siger, at du sender bare en mail, når vi skal snakke. Jeg ved, og jeg må jo indrømme, at jeg har jo ikke gået så meget op i formaliteter, så jeg ved ikke engang, hvor meget tid jeg har. Det er jo også en af de der projekt... planer, man skal lave. I så den der 2 måneder, så skal man lave en igen efter 11 måneder, og man skal lave en tredje en. Der skal man jo skrive en lille passus om, hvordan man har aftalt sit samarbejde med vejlederen. Og det har altid blevet sådan... Det har været meget uformelt, og det har også været for uformelt, men det er jo gået, så... Men mit råd må være, at man skal nok være lidt mere stram på det der. Så altså svaret er, jeg har sendt en mail, når jeg havde behov. Ja, men det er så meget godt, at man kan det, og at han ikke lige pludselig skriver, du har opbrugt din tid. Det ville være skidt, hvis han sagde det lige nu i hvert fald, synes jeg. Med 3 måneder igen. Nu tror jeg måske, det her det også er noget, der er specielt for et forsker i uddannelsessociologi og læring, som jeg gør. Så kommer analyse, datagenerering og analyse og bearbejdning. Det bliver ikke en lineær proces, og det kan godt være, at man bedre kan få det i andre forskningsområder. Men jeg kan bare huske, at jeg satte mig ned til et møde ved sygeplejerskeuddannelsen og prøvede at forklare mit ærende. Og så synes jeg, at jeg skulle være præcis, så jeg siger, ja, så de næste 2 måneder, der regner jeg så med at komme og indsamle data, og så er det overstået, og så følger der en periode med analyse, og så kan vi mødes igen, så vil jeg godt fremlægge, hvad jeg har lavet, og det kunne jeg ikke holde, fordi da jeg havde samlet data ind og begyndt at analysere på det, så kunne jeg se, at jeg skulle lave nogle andre feltstudier, end dem jeg først havde planlagt. Jeg kunne også se, at jeg skulle metodisk gå lidt anderledes til værk, hvilket jeg opdagede temmelig sent. Så det vil sige, at jeg skulle bygge noget. Faktisk så efter lang tid, hvor jeg troede, jeg var færdig på stedet, så måtte jeg komme igen og sige, kan jeg ikke godt få lov til at lave nogle flere studier, fordi jeg har altså fundet ud af sådan og sådan. Og det kunne have været meget problematisk. Jeg kunne også, altså jeg vil ikke sige, at de var trætte af mig, men jeg kunne sådan mærke, at der var ved at opstå en vis form for mætningspunkt. hvis jeg skulle give et godt råd, som jeg ikke selv har fulgt, så skal det være punkt 1,
at man forklarer, man selvfølgelig forklarer præcis, hvad man er ude i til de aktører, man skal have involveret. Men man skal heller ikke forklare for meget, fordi så kan man få vanskeligheder ved at leve op til det. Og så tror jeg faktisk, det ville have været godt at lave den skriftlige aftale. Også noget med, hvad man må bruge dataene til. Det er ikke, fordi det er og bliver forhåbentlig heller ikke et problem, men apropos artikler, så har jeg været ude for, jeg har kun skrevet én artikel undervejs, det er så til gengæld en lidt længere en. Og der har så været oplevet, at den, der har lavet review, som jeg ikke kender, jeg er en udlænding, vil faktisk have, at jeg godt gør, at jeg har lov til at bruge de data. Det kan jeg faktisk ikke gøre formelt. Jeg kan kun skrive, at jeg har en mundtlig aftale med de her to institutioner om, at jeg må bruge de her data. Men det kan blive, det kan faktisk komme igen med flere artikler, så bliver jeg spurgt om. Så det er jo godt være godt at have et stykke papir, tror jeg. Så der er også det der med at forklare for meget med, hvad man gerne vil, det tror jeg måske også kan have den effekt, at institutionerne tror, at de måske skal udsættes for en eller anden form for målestok. Er vi nu gode til det her PBL, eller er vi knap så gode? Og det er jo slet ikke mit ærende. Jeg vil jo næsten våge at påstå, hvis man laver ordentlig forskning, så bliver det næsten aldrig et spørgsmål om at vurdere efter sådan en god, bedre, bedst eller mindre godt. Det skulle helst løfte sig over det. Ja, det var om feltstudier. Så kommer slutfasen. Det kan man diskutere. Altså i min tidsplan, som vi igen har her, nu revideret. det er noget med, den gemmer sig bagved, ikke? Men det er jo bare for at sige, at det var der en, der sagde til mig, pas på med den der afhandling. Pas på med at tro, at du kan sætte dig ned og skrive, når der er en 3-4 måneder tilbage. Og det er jo godt, jeg lyttede. Så jeg satte det sidste år af, så I kan også se, at den starter i august, og så kører det ellers ud. Og så har jeg faktisk listet, jeg kendte nogenlunde dispositionen, og så har jeg faktisk listet kapitlerne op. Og så har jeg faktisk også forsøgt at følge den. Fordi der sker jo det, og det er derfor, jeg har skrevet skriv, hvad er det, jeg skriver? Skriv, et eller andet. Fordi der sker jo det, at man kan ikke isolere skriveprocessen fra, analysen. Altså der sker jo det, når man begynder at skrive på de arbejdspapirer, som man havde. Så bliver det bare et nyt arbejdspapir. Det bliver et lidt bedre arbejdspapir. Men man opdager, at det her, det er jo ikke, det er jo ikke, altså det og man er blevet klogere, og det skal bringes længere frem, end det er. Så derfor bliver det sådan flere gange igennem arbejdspapirerne, inden man egentlig kan begynde at snakke om, man har noget, der bare handler om at skal. Altså noget tekstligt, grammatisk, der skal ordnes til sidst. Ja. Hvornår skal du aflevere, eller har du allerede afleveret? Jeg skal aflevere. Jeg har sat min deadline til 30. juni. Jeg kan trække den til 1. august, hvis jeg synes, at min sommerferie skulle bruges til et eller andet. Man kan. Ja. Min afhandling bliver på cirka 270-280 sider. Det er sådan lidt i den høje ende, men det er også meget normalt, at det ligger der mellem 200 og 250 sider.
tilknytning til det, du sagde med artikler. Det kunne jeg jo have valgt. Altså, man kan jo i dag vælge en artikel for mig. Der er faktisk en del vejledere, der anbefaler, at man skriver artikler. Men man kan ikke bare sådan lige klippe den sammen, hvis man vælger den form. Der skal laves det de kalder wrapping. Altså man skal fylde mellemrummene ud mellem artiklerne, så at sige. Altså, hvordan hænger det hele sammen? Det skal man have skrevet ind. Så jeg har vurderet, at for mit vedkommende ville det ikke være nogen hjælp at skrive artikler. Jeg vil skulle skrive mig igennem analyserne på samme måde, og så synes jeg lige så godt, at jeg kan aflevere hele teksten. Men det er ikke sådan, altså der er sådan noget, så er det bedre til, at hvis man prioriterer artikler, eller prioriterer afhandlingsformen, at så må det godt sådan være lidt løs i kødet. Men det synes jeg ikke er nogen undskyldning. Det skal stadigvæk være til at læse for andre. Ja. At der var en forskel i det der, alt efter om det er, må jeg kalde det, en naturvidenskabelig PhD eller en mere, hvad skal jeg kalde det, humanistisk orienteret. Det der med de erfaringer, som nu for Stefan og øvrigt, at nogen selv har lavet det der, når vi laver artikler der, hvor jeg siger, begræns dig til et emne, ja, i stedet for at brede sig sådan noget, og så gør man det. Ja. Og hvis der er noget andet der, så bliver det brutalt skåret fra. Ja. Og så er det så det, Stefan siger, så har man de der række delresultater, man så samler til et resultat. Ja. Ja, det kan jo godt være med til også at give lidt fokus. Altså. Hvad vil jeg gøre det? Ja, det vil jeg tro. Altså, ja, altså, hvis man skal se fordelen ved... Ja, det gør det. Ja. Altså, jeg bilder mig, det kan jo være det indbildning, men jeg bilder mig... Det der er et eller andet, det gør du. Du har 10 sider, max. Ja. Det er vores vilkår. Ja. Ja. Sådan gør jeg. Max 10 sider. Jeg tror, det er godkendt. Nej. Altså for en artikel. Ja. Og det er også en god øvelse, og jeg vil egentlig også... gerne have prioriteret artikler lidt mere. Jeg har som sagt faktisk kun skrevet én. Og så nogle konferencepapirer har jeg lavet. Jeg ved ikke, om det tæller i den sammenhæng. Ja. Ja. Er det så også lykkedes at finde inden for de to områder to uddannelser, hvor det problem baseret er? Ja, det er et godt spørgsmål. Og det er jo så den, man kan sige, den vurdering, den undlader jeg at foretage. Jeg beskriver det, jeg ser, men det, jeg ser, er, at man i hvert fald har... man har ført det så langt. I den ene case har man ført det så langt, som man kunne i forhold til det, som hvad skal vi sige, bekendtgørelse og den fælles studieordning ligesom kan rumme. Og det vil mere konkret sige, at i den ene case har man rent faktisk fjernet fagene, altså sådan som betegnelser. De opererer selvfølgelig i den konkrete undervisning, fordi altså man tømmer jo ikke undervisningen for indhold. Det er også derfor, det er jo vigtigt at have de her klasserumsanalyser, det har jeg ikke nævnt. Men altså at komme ud og registrere, hvad foregår der ude i klassen, når de nu i læreplanen skriver, altså ikke skriver noget om fag, de skriver om de her projekter, og så er der selvfølgelig nogle emner og nogle temaer, det er sådan nogle udtryk, man bruger. Ikke? Når man så kommer ud i klassen, så opererer fagene der jo så. Men man har en dyd om, at de skal smelte sammen. Og det bedste, det var jo, hvis en lærer afløser den anden i løbet af en dag, uden at de studerende lægger mærke til, at der faktisk sker et skifte. Sådan har man et mål i den ene. I den anden case er det lidt mere markeret. Og fagene er også navngivet som fag. Men og de problembaserede læringsforløb er heller ikke traktorsporet, men det er dog alligevel et...
et betydeligt spor. Så der er en graduering der. Så jeg er glad for, at jeg har begge. I hvert fald har den, hvor det er det store spor. Ja. Det tror jeg er meget forskelligt for professionsbacheloruddannelser, hvordan man har vægtet PBL. Jeg har bare lige til sidst, hvis vi skal nå at slutte inden fire. Det skulle så lige være den, den sjov, lidt til morskab. Altså, der er nogen, der har sammenlignet PhD-projekt med et ægteskab. Det er ikke noget, jeg sådan specielt kan relatere til, men der er nogle sjove ord i. Ja. Men det er da klart, at man kan jo blive, det har så også skrevet på min seddel her, man kan få tunnelsyn i et PhD-projekt. Altså tunnelsyn i den forstand, at det bliver den verden, man går op i, også i fritiden. Det kan også virke på den måde, at alle mulige diskussioner, man kaster sig ud i med andre mennesker, sådan er lidt beslægtet karakter. Det ser man med de briller, man nu har fået udviklet i projektet. Altså alt i verden bliver faktisk vurderet ud fra, hvordan ens forskningsprojekt det bliver simpelthen det bliver den formatering, man bruger på alting. Det er jo en anden fare, men det, der må man jo prøve at holde lidt fri en gang imellem. Den sidste, jamen det er bare, det er sådan, jeg tænkte, nu vil jeg prøve at skrive 6-7 punkter ned af det, der lige falder først for, hvis man skulle sige noget, sige nogle gode råd. Brug lang tid på projektmodning, hvad skal undersøges? Det har jeg i hvert fald haft god erfaring med. Jeg tænkte, jeg brugte faktisk et år, inden jeg reelt set gik i gang, med at finde ud af, holder det vand at undersøge det her? Kan det bære en videnskabelig proces? Og det der, det hænger lidt sammen med, altså den genstand, man undersøger, er der klarhed om den? Det er måske lidt nemmere at få styr på i et naturvidenskabeligt område, men i et humanistisk område, der, hvad er min genstand? Jamen, min genstand, den er jo faktisk, det er jo faglighed, men går vi så nedenunder, så hedder det viden, og så hedder det, hvordan viden struktureres. Og så begynder det at blive noget abstrakt. Så der skal man altså tænke sig godt om. Det er jo det der med tidsplanen, det har jeg sagt. Og det har jeg også sagt. Ja, altså jeg har haft den der projekt-logbog eller dagbog, det bliver aldrig, i hvert fald ikke hver dag for mig. Men det er som om, at hvis man har en logbog, sådan har jeg det, så der kan man sådan skrive alt det løse. Det behøver ikke være så fint. Og så kan nogle gange, så kommer der faktisk nogle gode tanker, som ellers ikke kommer. Spred ikke andre ikke-PhD-aktiviteter, men samle dem i klumper, så der bliver sammenhængende tid, hvis muligt. Det er ikke altid muligt. Men noget, der kan ødelægge et PhD-projekt, det er, hvis man skal noget hver anden dag. Fordi så, ro og fordybelse, det er jo nøgleordene her. Nå ja, hvad kommer der ud af hele muligheden? Det er jo her med 5 minutter tilbage, der kan vi jo ikke gå detaljeret ind i det. Men altså, jeg kan måske bare lige kort sige, at jeg har jo undersøgt, hvordan fag har ændret sig over tid. Altså den måde, man har beskrevet fag på, og har kunnet spore en forandring over nogle årtier, der gør, at de er blevet mere løse i kødet, og nu finder de sammen i nogle, jeg kalder det føderationer. Altså det er jo, og det er jo der, at PBL får sin berettigelse, fordi PBL kan ligesom lave en indramning af fag, der kan arbejde sammen tværfagligt. Men problemet er så, at de tværfaglighed i dag, vi ved faktisk ikke rigtigt,
hvad det betyder. Det kan betyde 100 ting, når vi siger det. Så det har jeg så prøvet at dykke ned i. Altså de der strukturer, der opstår, når studerende løser PBL-opgaver. Altså hvordan kobler de viden sammen fra forskellige områder? Hvordan bygger de en argumentation op? Det er faktisk sådan noget, jeg kigger på. Og der er sådan nogle begreber som semantiske bevægelser og transverseringsformer er noget, jeg har fundet på. Det er sådan nogle begreber, der bliver uddybet i min afhandling. Så måske kan det, som jeg skrev sidst, måske kan det føre til nye måder at bedømme PBL-studieprodukter på. Altså man måske kan bruge det til at gå ind og kigge på, er der en god PBL-faglighed her i det her projekt? Så har jeg nogle principper for det. Det kunne det måske føre til. Ja. Nej. Ja, det er et godt spørgsmål, fordi det var jo meget oplagt. Hvad lærer man? Lærer man bedre og mere af PBL? Nej, men det har jeg afstået fra, fordi så skulle jeg jo til at inddrage nogle andre aktører, nemlig aftagerne, og lave nogle andre typer feltstudier. Jeg kigger på de processer, der sker inde i skolen. Jeg kigger for eksempel ikke på, hvordan sygeplejerskerne udvikler deres viden ude på klinikken. Fordi det er jo en meget vigtig del af deres fag, ikke? Det er jo det håndværksmæssige. Det rører jeg ikke ved. Jeg ser kun på de her PBL-forløb, og den måde, de bygger viden op på, når de løser deres PBL-projekter og cases, og hvad de nu kalder det. Og der synes jeg godt, jeg kan se nogle steder, jeg kan godt se, at den kritik, man nogle gange retter mod PBL om, at... Ja, det kan godt være, at der er en faglighed, men I kan sgu ikke forklare, hvad den består i. Så synes jeg måske, at de har lidt ret. Men det kan sådan noget som det her måske råde på, at man kan blive bedre til at forklare det. Altså, hvad er det for en kvalitet, der så ligger i, at man transverserer, at man syntetiserer eller kontrasterer forskellige teorier og begreber? Jeg tror... Ja, nu, ja, det er et passende sted at stoppe, fordi ellers så taler jeg mig helt varm. Ja, men er der flere spørgsmål ellers? Ja, velkommen.